la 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 la. War. Werden Flo. Du ligner nogle gange en forvirret kylling. Med på lige raketen, vi kan det op. Vi har været ude at se det heroppe. Jeg tror, det er der, vi er derinde. Og vi var i går også. Op på toppen. Er det væk? Nej, det er ikke sikker. Rigtig, det så ret flot ud, at man lige var sne i køen indover. Ja, det var meget flot. Ja, så kan man lige lave sådan en hurtig en, når vi er her, ikke? Lige smidt tempoet op. Så er ned der, ja. Og så kommer vi til Jilin. Okay. Ja. Ja. Jeg retter den op til vandret. Så må jeg prøve at holde stik siden til. Vi kan gennem de to porte derovre. Er den port der? Jeg kan godt mærke, at det er på tide at komme væk fra bjerget. Hvad fanden laver du bare? Jeg har længere i dag. Tror jeg nu heller ikke. Sne er ikke så fedt at stå på ski. Det er fedt at stå på ski på. Wieder Skifahren, endlich wieder Party feiern, aber
fandme meget sne. Og lige pludselig for meget sne. Ja. Og du fik jo bare, jeg fulgte banen der. Umiddelbart. Det var koldt. Ja. Vi har haft gang i den i dag. Indtil nu. Det er gået godt. Det er næsten også spændende. Det er nok derfor, den gør, fordi det er for hårdt sneen. Hvad skal vi starte med? Signatur ud, ikke skuespil? Ja, men jeg tænker, at vi kan starte med dagens suppe eller gulasch suppe. Gulasch er næsten en ret, ikke? Det ved jeg ikke, om den er her. Det ved jeg ikke. Og så tror jeg bare, at jeg tager sådan en der hot special pizza igen. Ja, hot special pizza, det kan vi lide. Gondolen er derinde i hvert fald. Jeg tror det er øjeblik. Var det i bunden eller toppen? Er det bunden? Yeah.
Ja, det kan du ikke. Hvad siger du? Ja. Nå, hej Oscar. Det er sgu meget, jeg har slet ikke set dig, men det fik jeg slet ikke. Ja, jeg falder ikke, Thomas. Men jeg kan ikke dreje. Jeg kan kun køre lige. Schnell kann uns das ganz egal sein, denn die Resi schüttet uns doch einen Tee ein. Die Gläser sind voll und die Stimmung ist toll. Jetzt ist Party und da wollen wir dabei sein. Ja, hier oben auf der Alm gibt's keine Sünden. Und wenn Fuck. Doch, dann werden wir sie schon finden. Komm, trink noch einen ein, denn einer geht noch rein. Yeah. Oh, ha. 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 Singen ja, ja, yippie, yippie, ja, wir feiern in den Bergen mit Schneewittchen und den Zwergen. Ja, yippie, ja, wir feiern in den Bergen mit Schneewittchen und den Zwergen. Singen ja, ja, yippie, yippie, jedes Jahr. Sind wir wieder da zum Feiern und zum Schlittenfahren? Ja, das ist wunderbar. Jeg tænker, at man kan få en idé om, hvor svært det er at finde. You can get out there about how difficult it would be to find someone who has been captured by a ravine. It's Schneewittchen und den Zwergen.